der er blevet fundet en et lig. Sofia, ej, Sofia død. Så I noget? Far, er det dig? Nej, det er ikke mig. Jeg vil da ikke slå min egen datter ihjel. Det kunne jeg da ikke finde på. Hej alle sammen, og velkommen til denne video. I dag spiller vi Among Us med jer fans, og det har vi glædet os rigtig meget til. Så skulle vi ikke bare gå i gang. Og Malle og Fia, de er også med. Så nu, jeg håber, jeg bliver en poster den her gang. Damn! Ej! Sidste gang, der var jeg tror, jeg var 3 eller 4 gange i træk. Så nå, lad os se en gang. Hvad skal vi her? Vi skal over til ja, Electrical her. Vi skal ned til Electrical. Oh, der er også en, der har en lille ven. Vi skal herop. Vi har en lille opgave her. Sådan der. Sofia. Sofia, du er vel ikke ude på ballade? Der er noget her. Der kom Malle med sin badeand der. Der er blevet fundet et lig. Der blev fundet et lig. Sofia! Ej, Sofia død. Så I noget? Sofia, du er død. Sofia døde. Hvem så noget? Far, er det dig? Nej, det er ikke mig. Jeg ville da ikke slå min egen datter ihjel. Det kunne jeg da ikke finde på. Hvad siger du? Lad os lige se. Thomas? Tror Thomas? Jeg er helt uskyldig. De tror det er mig. Hvad tænker de på? Stemmer vi på Thomas? Ej, hvor er de tavlige? Jeg har ikke gjort noget som helst. Nå, jeg ved jo ikke, hvem det er, fordi jeg har jo ikke set noget. Og jeg har bestemt ikke gjort noget, så... Ej, det var tavligt. Og jeg har ikke gjort noget. Jeg er uskyldig. Jeg smider en uskyldig mand ud i rummet. Der kan I se, hvor tavligt var det. Der kan I selv se. Nå, sådan kan det gå. Sådan går det tit. Men vi skal have fikset nogle ting her. Der er noget her, vi skal fikse. Sådan der. Sådan så vi også kan komme på vennerholdet her. Hvad står der? Admin navigation, det herovre. Min far, du var da helt uskyldig. Jeg var helt uskyldig. Hvad har I gang i? Hvad tænker I på? Hvad har I gang i? Altså, jeg er i gang med bare at gå rundt. Du går bare rundt. Hvad skal jeg her? Jeg skal admin... What? Nå, vi havde lige et nødstilfælde hos Sofia. Nu skal vi lige have fikse vores ting her. Malle står hernede og laver et eller andet. What? Hvad sker der her? Hvorfor kan jeg ikke trykke her? Hvorfor kan jeg ikke trykke her? Nå. Nå, altså I står 4 om at fikse det her problem. Nu må I da have fikset det, hva'? Nå, det lykkes vist til sidst. Der er blevet fundet et lig. Hvem fandt et lig? Lad os lige se, hvad folk skriver. Hvor? Måske self-reporter? Ja, måske. Hvem er det? Det er Cute Cutie. Vi mangler bare Julia Tulle, og så må vi se, hvem der er. Der er nogen, der tror, det er en self-report, det der. Cute Cutie, lad os se, om det var dig. Det var tavligt. Det var tavligt af at smide en helt
uskyldig ud. Og Malle. Malle, det var dig. Så er vi klar igen. Vi har lige haft nogle tekniske problemer med, at Sofia og Malle røg af, og vi har logget dem på igen og alt det der. Så nu er vi i gang, og nu må vi se. Og jeg blev igen ikke imposter. Nu vil jeg snart være imposter. Jeg synes, det er meget sjovere. Så... Nå, hvad skal vi her? Storage? Storage. Jeg render sådan lidt forvirret rundt. Og hvad sker der med Sofia? Det er mistænkeligt. Lidt mistænkeligt, at Sofia bare står der. Storage, hvad skal vi her? Fix wiring. Storage, der. Sådan der. Ja. Og hvad har vi her? Fix wiring heroppe. Ja. Sådan der. Hvad skete der? Gjorde det forkert? Nå, vi gør det igen. Sådan der. Der var den. Og navigation, det er herovre. Skal vi også lige fikse nogle ledninger, der er gået galt. Hej Malle. What? What? Jeg synes virkelig, I er tavlige ved mig i dag. Det var ikke særlig pænt. Det er pænt. Jeg så det. Hvad så du, Malle? Det var mig, der blev slået ihjel. Vi har nogle problemer med vores Discord. Vi er logget på alle sammen, men af en eller anden grund kommer der ikke lige lyd igennem. Sådan, Vika. Så får du som fortjent. Det var nemlig dig, der slog mig ihjel. Farvel, Vika. Det skulle du aldrig have gjort. Nå, der er en tilbage. Og, nå, vi skal over til navigation herover. Ja, så er vi snart færdige med wiring opgaverne her. Storage. Vi skal over til... Communications, det er i hvert fald hernede. Hvad skal vi her? Der skal vi herop. Og så skal vi downloade, og så skal vi... Camille har set et lig. Hvad siger du, Malle? Blå døde. Hvad så? Hvem døde? Blå døde, ja. Det kan jeg godt se. Så du noget? Jeg har ikke set noget. Nå, lad os se en gang. Jeg elsker. Det er farvel til, jeg elsker. Jeg håber, at det var en imposter. Ej, det er ikke særlig pænt at sende en ud, der hedder, jeg elsker, og så er det ikke en sabotør. Det var ikke pænt af jer alle sammen. Malle, er du gået i stå her? Jeg skal hælde noget benzin på her. Der skal fyldes noget benzin op her. Sådan der. Og så nåede jeg ikke mere, fordi nu er der nemlig... Jeg har taget min høretelefoner på. Det var godt, Malle. Nu er der heller ikke ekko. Og Sofia har glemt at tænde sin mikrofon, kan jeg se. Men så kan vi bare tale sammen, Malle. Så du noget? Det er dig, der har kaldt til møde. Nå, der er ikke lige hul igennem. Det fungerer ikke så godt med Discord i dag. Hvad skriver de her? Stem på Sofia. Jeg synes, Sofia er meget suspekt. Der er ingen, der synes, Sofia er suspekt. Jeg har ikke set noget med Sofia, vil jeg sige. Sofia er imposter, skriver en. Grøn skriver, Sofia er imposter. Ja, måske. Jeg ved ikke, hvem det er. Du ved ikke, hvem det er? Det er dig, der har kaldt til møde, Malle. Nå, du så bare lige. Ja, altså, jeg synes bare, mørk og grøn. Følg efter mig, men der er hele tiden nogen, der siger det Sofia, så jeg er lidt tvivl. Ja, der er nogen, der stemmer Sofia, men det er din tur til at stemme, Malle. Okay, så jeg vælger bare Sofia, og så hvis det ikke er, så tror jeg bare, jeg vil lave mørke grøn. Okay, men ellers er det tavle, hvis ikke det er Sofia. Vi må se. Sofia rører ud, det er i hvert fald helt sikkert. Så må vi se, om hun var imposter. Jamen, der var nogen, der sagde det af dig. Mig? Nej, jeg er jo død. Åh, oh, ja. What? Hvad skete der? Sofia, jeg kalder til møde, fordi
at det var hele tiden Lime, som hele tiden sagde... Ja. Ja, Lime, den lysegrønne sagde. Ah. Nej, nå, Lime. Vi skal have noget benzin på her. Det der er limefarvet. Ja, den limefarvede. Så nu er Sofia også ude. Malle er den eneste tilbage i spillet. Og Malle, du er ikke imposter, vel? Det vil hun ikke svare på. Lad os se, hvad der bliver skrevet her. Det er mørkegrøn. Nej, seriøst, det er ikke. Det er ikke dig? Okay. Lime, sagde Sofia. Ja, der er noget suspekt over det. Men det var hun ikke. Ja, det er nemlig rigtigt. Nå, kom så, bad bleep. Så venter vi kun på dig. Nu er det i hvert fald farvel til lysegrøn der. Så må vi se. Det var ikke så godt. Det var endnu en uskyldig. Der er virkelig mange uskyldige, der røg ud i rummet den her gang. Det skal jeg lige love for. Nå, jeg var i gang med at hælde noget benzin på herovre. Ja, sådan der. Vi hælder noget benzin på. Boom. Sådan der. Skal vi ned og hente noget benzin hernede. Der er virkelig lang vej igen, hvis jeg skal nå alle mine opgaver her. Sådan der. Fylder noget benzin på. Ja. Så skal vi over til den anden motor her. Ja. På med den. Og vi skal over til Koni. Oh, der er blevet fundet en... Ej, Malle. Jeg døde af orange. Orange. Hvor tarveligt. Camilla. Og Camilla er self-reporter. Hvor tarveligt er det. Mørkegrøn er suspekt. Ja, den er god, hva? Det siger du selv. Mørkegrøn er suspekt. Og så har du selv gjort det. Ja. Farvel, orange. Farvel, orange. Så vandt vi. Så vandt vi alligevel. Tak fordi I så med på den her video alle sammen. Vi har haft lidt tekniske problemer undervejs. Pigerne er blevet smidt af deres forbindelse, og vi har været nødt til at smide nogle af jer af, som allerede havde spillet med os, for at der blev plads til nogle nye, og også for at Amalie og Sofia nu kunne komme på igen. Så det er vi selvfølgelig kede af, men der skal også være plads til alle, kan komme til at spille. Jeg ved, der er rigtig mange, som ikke kom på. Ja, vi er kede af, der kan kun være 10 med, så det begrænser det selvfølgelig lidt. Men tak i hvert fald til alle jer, som har været med til at spille, og til alle jer, der prøvede at komme på. Vi kan gøre det her igen, sådan så mange som overhovedet muligt kan komme til at spille med os. Vi synes, det er vildt sjovt. Så tak fordi I så med.